Lokkerne af Emil Overstrup. O jeg synker hen i tanker Ved at se på dine lokker Sødere end vinens ranker Fuldere end skovens klokker Hvilke anelser og drømme I det ringlende, det vundne I de slangesnote strømme I det løste, i det bundne Der kan blikket henrygt famle sig fordybe, boldre, vugge. Der kan digtekunsten samle, hvad den bruger af det smukke. Og når den har længe samlet som en bi af blomsterkrukken, flyve langsomt til sin celle, tung af sødme, skønhedsdrukken.